Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Creative. Der var sådan et prison map, escape map, som nogle af de andre spillede for noget tid siden. Jeg var også med i den lidt, men så endte jeg med at sådan rage quit ret hurtigt. Så det blev også en video på min kanal, men der er en kanal, en kanal, der er en video med det på Sarkis kanal, er jeg ret sikker på. Men der spiller vi så, jeg ved ikke om det er 2'eren eller 3'eren til det map. Og den her gang der fik vi faktisk klaret den sådan, stort set. For det er det vi fandt ud af, dengang vi havde klaret den. At der åbenbart var et, sådan nogle ekstra ting. Men det fandt vi så forstået til sidst, hvor der ikke var ret meget tid tilbage. Og der er sådan noget med den der timer i Creative. Altså vi er nødt til at restarte på et tidspunkt, fordi at Sagis spillede crashet. Og så gik vi så ind i det igen, og så brugte vi cirka en halv time på at komme ned til, hvor vi var. Som sådan næsten ved slutningen. Og så lige pludselig så kommer sådan en besked med, at der er en time tilbage. Så vi nåede ikke rigtig at have tiden til at gøre det helt færdigt. Og så kom jeg til at hoppe ud fra mappet til allersidst. Jeg kunne ikke respawn, så jeg nåede at se det sidste fra Sarkis perspektiv. Og altså, ja, det var hyggeligt, men der var også lidt problemer. Men I får lov til at se noget af det fra det alligevel. Yes. Hvis I har lyst til at støtte mig, så går der ind i itemshoppen og supporter creator. Så kønne og tryk accept. Så hjælper I mig meget. En anden måde at støtte mig på, det er at trykke abonner og like. Hvis I ikke allerede har gjort det, så vil jeg sætte stort pris på det. Men nyd videoen. Hvorfor har jeg ikke noget godt prison skin? Der var jo Rapscallion i shoppen. Den er i shoppen nu, Saki. Nå ja. Jeg købte den bare for det. Det er godt skin, nu må du holde. Altså, Saki, nu var vores aftale dengang, at vi skulle... Det er simpelthen unlucky, jeg ikke når at snakke færdig, inden du køber. Så fuck you. Skal du ikke have det her skin? Men du er ikke inde i vores lobby. Hvad fuck, man? What the fuck? Accepts. Fælder du dig udenfor? Freak, er du ensom? Håber du er ensom? Hallo. Gee, dang. Jeg har den her. den har jeg faktisk også. Jeg har en til Dekan, jeg har mere. Hvad har du mere? Oi. Mærkeligt. Jeg skulle da, min mor hun købte den til mig. Jeg blev fucking glad, den her hun købte den, der var jeg bare sådan, what the fuck, vi var nede i BR, så jeg købte nogle Pokémon kort. Så jo nej, din fucking idiot, Niklas, det er lige, vi skal jo ikke Pokémon mere, din taber. Køber nogle Fortnite ting til dig. Okay, fint nok, mommy. Hvad er det her, skulle da ikke escape map, hvad? Nej, det bliver det. Skal man gå her, eller skal man skrive en kode ind? Nå, hvor griner den, så er der sådan noget, der... Har jeg set dem, at der sådan flyver, de her ting? Ja. Nej, men så normalt, så går du ind på hjemmesider, eller følger en eller anden, der laver ja, maps. Ja, det har jeg nemlig godt til. Ja, så tager du koder derfra og skriver med. Yes. Jeg tror, der var en af mine en YouTuber, der ser ret meget, som har lavet en map. Skateboard-map. Bruger du hans kode i itemshoppen? Tony Hawk, jeg bruger hans kode, så jeg hjælper i. Kan vi? Åh, har du gået ind i den rift der? Fuck, jeg hype, mand. Så har jeg bare den mest rare glider. Og hvad har du, Bimse? Hvad har du? Du har ikke en skide sikkert, mand. Jeg har Galaxy Gliders. Fuck, du har ikke en skide. Jeg har Galaxy Glider. Shared. Hvad for en kode skal jeg sætte? Dungeon. Den der er egentlig stort. Du skal bare gå ind i den. Den hedder Dungeon Prison. Ja, ind i den. Der står, jeg skal indtaste en kode. Nej, du skal ikke gå i det fysisk ind i det. Okay, fint nok. Men så prøv at sige det en anden gang. Fuck, det bliver langt map, det her. Velkommen til. Vi spillede toren, og det tog sådan 3 timer at klare, fordi det er ret svært. Men nu har vi dig med, så det tager nok 10 minutter. Var det den her med Nufi? Ja. Nå, altså den allerførste, vi spillede. Ja. Det tog 5 timer. Okay. Nu er vi freak med, så nu er det nemt. Hvor skal man skal komme hen til jer, eller hvad? Nej, du skal finde ud af, hvordan man escaper det rum her. Jeg er på den forkerte side, det er lidt uheldigt. Du skal hoppe herhen. Jeg forstår ikke lige. Skal jeg herhen? Er det rigtigt sted? Så skal du hoppe sådan ud på... nej, du starter faktisk på den forkerte side. Du skal hjem der? Jeg kan ikke engang komme ind til dig. Drenge, der er sket noget. Der er sket noget helt fantastisk. Hvad så? Se, hvad what? Det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk, det her, drenge. Hvordan? Jeg har booket mappet. Jeg er skældet. Det er simpelthen Nufi V2 eller hvad? Den er vundet. Oh, hvordan, altså, Nufi og Freak har bare formået at udlægge maps på 3 sekunder lige inden. Nå, der starter du på den rigtige side. Det er godt, det der. Ja, du skal lige... Det er fedt spil der, mand. Du skal ikke hoppe. Løb frem og tilbage. Sådan.
Hold da kæft, det er nemt. Og så herovre. Det er årets tip, Løb frem og tilbage. Ja. Og så... Så løber vi lige langs kanten her. Free igen på bunden. Nej! Du vil bare løbe, der er ingen grund til at... Altså... Bare løbe. Kunne man? Ja. Så... Nå, hvem er over først, hva'? Sådan løber. Han kan da ikke bare løbe. Jo. Så... Nej! Det kunne jeg da! Men... Det kan man da ikke. Det kan man da, på sådan her. Hvordan kunne du det, kan jeg ikke? Jeg peger bare, jeg går sådan lidt frem, og så peger jeg bare mod, ind mod væggen. Sådan, det var den ene, og sådan den anden. Men du kan... Du kan godt, ja, du kan godt. Sådan, du har den. Ja, du har den, yes, og så herovre. Og så er der et checkpoint herovre. Der er et grønt bål, what? Hvad er det, lave grønne ting? Du klarer det her sick parkour herinde. Er det, man dør insta på, eller hvad? Sick parkour. What? Lol. Er det også sådan et nemt? Men man kan komme igennem herovre. Man kan komme igennem her. Jo, man kan komme igennem hernede i bunden. Hvor? Dernede. Jeg gjorde noget rigtig dumt. I kan hoppe op der. Ah. Wait. Okay, men så skal I skal hen, hen i den der side her, eller så kommer jeg til at sidde fast hernede. Og hvad så kommer tilbage igen. Jamen så hop derovre. Oh my god, jeg fik et chok. Jeg er glad for, at du bare... Nej, du har en trap for enden. Ja, hvad laver du? Jeg kommer over og kigger. Ja, der er kingkøbsvognen for os. Nej, den spawner igen. Hey. Det går, man kan det. Kom så. Parkour, sådan. Hvad er der herinde? Der er flere døre. Kingkøbsvognen mere her. Men man kommer bare ned igennem her, eller hvad? Mener du det? Tror du, man kan smadre noget det her? Hvordan? Fan, skulle det her fungere? Jeg tager lige tilbage til de andre. Ah, jamen kan man... Kan vi få den til at stå her? Okay, kan du holde... Nej, den kan ikke... Hey! Den dør trappen, vi skal have den. Der kommer en ny. Den bugger lidt, når det går nedad. Okay, det er rigtig svært at blive stående på. Kan også jeg skal stå. Og helt røgsende! Ah, okay. Det er ikke om det, som man skal. Tjek på den derinde. Ja. Der er en jumping card mere her. Jamen vi skal... Oj! Fuck. Oj! Hvad? Nå, vi vil ikke sætte dem hernede. Hvad nu? Hvad har jeg lavet? Ødelagt det helt. Åh, oh, no. Så man ikke har den smadret helt lækker. Og har den smadret den lige? Nå! Hvordan smadrer den den her? Ikke det var meningen. Det er ligesom nu, for det kan jeg også godt finde ud af på en eller anden grund. Det er en puslespilsbrik, og jeg tænker bare lige, om det er en rigtig vej. Der er en trap herinde. Den har jeg nu. Så hvis der vi skal bruge en trap til noget, så har jeg to. Hallo! Så vidste jeg jo trappet din spade. Nå, nu samler du så op igen. Okay, så jeg tror faktisk, der var sådan noget keep inventory, vi tænkte på. Ah. Det er smart. Herop. Her, hvor er du henne? Ja, nå, du skal helt over i den side over med mig. Den skal du bait. Den er... Ja, så du skal sådan ind på kanten af den, og så... Jeg døde. Ja, så skal du prøve igen. Okay, nu er jeg baitet, hvad så? Så over mod, ja, der hvor du er, og så lige frem, der kan du hoppe op. Kan du ikke åbne døren ud af igen? På kanten. Du lyver mig. Jeg reach, jeg kommer over til dig. Du kunne være overhovedet ikke. Okay, jeg kommer med den her gang. Den skal baites. Ja, tjek på den der. Okay, jeg venter på dig her, så baiter jeg den. Altså, jeg synes, i det her map, det er sjovt. Det er også rigtig sjovt. Faktisk, det er det rigtig hyggeligt. Ham og flækkergrineren, det. Jeg kan altså bedre lide at skyde folk. Det er derfor, man skulle ned derhen, hvis der man ikke er mere end to personer. Okay. Ja, så hop op her. Ja, du, det var det, jeg ville. Ja, præcis. Så ned i den der, den midterste her. Ja. Sådan. Og der er flere troner her, eller hvad? Ja, jeg går lige på toilet, baby. Okay. Jeg tror, det er en labyrint, det her. Det tror du ret i. Du er ret i. Der er et udgang her. Ja. Jamen, det er den, jeg lige var igennem. Nå. Hvor fanden er jeg henne? Her var der. Nej. Nå, det er nok den her. Men kan man ikke bare hoppe op her, så? Jo, det var også det, jeg ville. Det var det, jeg siger. Det er det, du har sagt hele tiden. Ja, så den der... Nå, det er også spawn, det dernede. Ej, vi kravler rundt på spawnen nu. Så? Kan man på en eller anden måde... LOL! Åh nej, free placeret. Oh shit, så nice. Der er ikke en ramp nedad her? Nej, det er det ikke. Hvad med, hvis der man... Nej, det er også svært. Hvad, så har man bare på for evigt, eller hvad? Nej, den går væk om lidt. Åh, nej! Freak fandt ned. Sådan en stor kryds.
Er det det samme kryds som der er tilleren, men jeg kan ikke placere den her? Ja, det er lige det, det forreste, der er en tiller, det der, det gør det. Okay. Yeet! Ja! Bouncer hen! Åh, den fik jeg overhovedet ikke, den der. Og en puslespil spræk. Ikke nok, det er det. Hvor er det, vi mangler en bouncer så? Nej, jeg tænker nok. Meget det, men jeg tror ikke, vi kan komme til bagen. Jeg ved ikke, hvor er en bouncer. Jo. Jeg kommer her. Ej. Ja. Så hørte du tydeligvis ikke, hvad jeg sagde. Jo, jeg vil ikke komme til bagen. Jeg har en bouncer, der spawner ikke flere. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer til bagen. Jeg ved ikke, hvad det er. Ah, rolig, om en times tid, så er jeg nok over ved dig, Sakke. Så... Jamen, det er jo lige meget kødt, fordi vi skal finde ud af, hvor der skal sætte den her bouncer. Nå. Fordi hvis jeg sætter den her, hvad sker der så? Prøver du så op et eller andet sted? Åh. Kan du se noget, jeg ikke kan? Hvorfor kan jeg komme derop? Jeg kommer nu. Kom nu! Holder du W ind hele vejen? Ja. Det er AFK lige på trappen. Hvad? Du kan da bare lade mig prøve at hoppe på mit hoved. Det var gruppen. Svarer jeg lige det. Det der, du skal klare dig. Der er ikke nogen, der kan lide dig, Sakke. Der er ikke nogen, der kan lide dig, Sakke. Der er ikke nogen, der kan lide dig. Det var ikke meningen, jeg ville klare den. Jeg ville bare gerne klare den. Kan du præsende på den der? Hej, Jean. Nå, hej. Kan vi ikke spille det der, hvor man skal skyde sig fra? Ja, alligevel lige om natten, det er helt sikkert. Der er noget galt med min konto. Jeg tror, jeg skal ud og sælge min glider. Hold da, der skulle nede. Hvad var det, den hed, den der glider der? Marco, tror jeg. Marco glider worth. How much it worth, er der en, der spørger på Reddit. I want to know too. Lad os se her. About $3.50. Absolut. Okay. Skal du ikke bruge det hele på én gang, vel, fordi... Alle skriver absolutely nothing. It's a virtual skin. Nobody cares. Rare is the Marco glider. Very. Okay. That's very good. Okay, så kunne du så placere den bounce, hvis vi ikke kan andet. You had to be level... Nej, men er det ikke bare et andet sted, den skal være? Jeg skal bare sidde og kigge på min inventory og tænke, nej, Niklas, hvor har du en fed inventory. kom nu! Hvem har sat den der? Freak. Hvad? Hvad du laver? Jeg prøver at fange en fugl. Hvad fanden har du lavet? Stærke sager. Jamen det er, jeg er desperat lige nu. Det er frustration, det er min frustration. Det er det, jeg sidder oppe i på det loft der. Jeg får det ord, jeg ikke skal sige. Det får jeg. Hvad for noget? Ja. Okay. Det er noget, du. Noget, man ikke skal lave sjov med, det har jeg lige fået. Knæk kage. Det er AIDS. Det er HIV positiv lige BT herovre. Nej, ja, nu har jeg i hvert fald. Nej, du skal hele vejen ned på bouncer, så skal du hele vejen tilbage igen op ad trappen. Hop. Ja, det tror jeg, men når man ikke mister freeze effekten inden. Nej. Nej. Okay, det okay. Jeg blev stoppet af den der. Ja. Ej! For helvede, den skiver. Ikke respawn. Yeet! Oh, kan jeg igen? Yeet. Oh, okay. ja, der står en mand med en AR på den anden side af en dør. Bare run. Go! Han, altså, der er ikke nogen damage, når jeg pikker ikke sammen. Det er ikke den her vej, kan man. Kan vi lukke den dør der igen, så? Trap! Absolut. Nej, vi kan ikke trap ham, kan vi? Jo. Men så skal vi have trappen med. Nej, det kræver freak. Nej, freak, bare kan du gå ned og hente trappen? Lige dernede, freak. Shoot me. Jo. Kan man se? Skal jeg placere den der på den trævæg der? Det får jeg ud fra. Ja, yeet! Get wrecked! Ja. Han er ramt get en gang. Bliver han ramt igen? Ja, selvfølgelig gør han det. Shing ham! Han er død! Shoot me. Jo. Kan man se? Skal jeg placere den der på den trævæg der? Det får jeg ud fra. Ja, yeet! Get wrecked! Han er ramt en gang. Bliver han ramt igen? Ja, selvfølgelig gør han det. Shing ham! Han er død! Shing!
200 IQ, mate. Hold kæft, jeg er klog. Nu vil parkeringen, det der. Kratte med en golfvogn, det der. Så skal vi bare bruge taget til at bounce op eller noget. Åh, det er tricks, det der kønne. Yeet, der er en puslespilspræk. Nej, det er så tæt på! What, der er sgu langt der. Men det er easy. Det er overhovedet ikke easy. Jeg fik livet. Ja, det er. Mit spil er crashet. Ej, det er simpelthen uheldigt. Ja. Det er noget, noget bug. Kom nu! Det er meget det samme som nu, hvad der sker med nu på det map her. Kom nu! Lortespil. Den dør ikke igen nu, den der. Hvordan fungerer det her? Okay. It's all it takes. Nå. Klarer den bare igen. Ah, det var smart. Okay, min tur. Den er der næsten. Og den er der død. Og hvad skal han så? Bare stå og hop på den, stå og hop på den. Hvad så med mig? Bare stå og hop på den. Later, beat. Nå, vi ses, kønne. Wow. Jeg kommer, at du skal ud og bruge den turret der. Ah, nej, we got this. Jeg tror ikke, du hurtigt nok. Jo. Oh. Ja, kønne. Ui. Nå, så er vi bare tilbage. Nå, det var bare en snydevej. Nej. Så man skulle ikke have været inde og trykke på det checkpoint der, men man er ikke stuck for evigt, det er en god nyhed. Ej, hey, vent, lad vi tage bilen med. Nå ja. Ja, okay, det er smart. Det er faktisk rigtig smart. Kør nu! Okay, hvor skal vi så... Det er dig, der kører! Men okay, hvor skal vi... Der er en coin op på... på stolen oppe i hvert fald. Ah, og det kan være, der så åbner for den anden. Så der kan du komme ind i midten, og så der er der noget på. Nå, på den måde, det kan man ikke. Kan man komme hele vejen op? Drenge, kom lidt tilbage til hoppet. Hoppet? Hvordan er du kommet derover? Hvordan er du kommet derind? Helvede, har du fundet derinde, Bimse? Der er en knap lige herovre. En knap? Ja. Så tryk på escape, og så tryk respawn. Lige der, hvor du står nu. Hvorfor er det? En knap. Kæft, hvor smart! Hvor vidste jeg. Hvorhen skal man så bruge redeploy, at sige? Derinde ved bouncer'en. Hvordan skal man på den anden side, det er vel ordspil? Nå ja. For dig en... Det er lidt uheldigt, jeg så misser det, kan man sige. Nej, fordi det kan føre bare ned til den der tunnel. Jeg tror, det er for at få den anden, den der bil, dernede. Er I hernede? Hej. Hvad skal man her? Ja, hvis vi vidste, at kønner, så var vi her jo nok ikke længere, kan det man sige. Det er selvfølgelig rigtigt. Nå. Jo. I døde begge to. Jeg står her og blokker sig. Yeet me! Jeg skal ikke være yeet den selv. Jo, det er fint. Sådan der. Så. Fucking griber den der. Kæft for den greb. Ja. Ja, den smadrer sig mig. Den er stocked up, så den får vi nok aldrig play. Prøv at køre. Turret, kan man ikke skyde den? Turret. Kan den nå den? Det kan den. Jo, kan den lige præcis, men... Jo. Ah, det er på en lidt. Jo, der kan jeg ramme. Nogle gange. Nu kan jeg ikke ramme mere. Jamen, den får vi jo aldrig fat i igen. Nej, vi kan ikke nå den her, bare. Jeg kan lige præcis ikke nå mere. Jeg er absolutely yeet. Vi er gæld. Det er rigtig uheldigt. Har du nok mere håb i den der? Ja. Døde den? Ja. Så vi skal restart mappet? Nå, vi har det korten mere. Oh my. Jeg ramte bare 40. Bare liv har de sådan nogen. Jeg ramte 80 før. Den er så tæt igen. Ja. Master Emon her. Og det er Bimse, perfekt. Hvorfor var det kønne ikke ned af det? Jeg holdt lige på, der skete ikke noget. Bimse. Skal vi bare have flame rundt nu? Er det vi ude i? Altså, det er din skyld, at vi skulle bare have sat det køsakket til at starte med. Giv dig den på den her først. Ja. God idé. Sådan der. Kan man sagtens klare sol. Ja, ingen idé om hvordan, men... Nej, det var ikke den rigtige måde, men vi gjorde det. Den skal vi have ned. Vi skal have smadret de der trævæg med korten. Hvordan får vi fly på med den, når vi ikke har noget at flyve med?
Hvad hvis der jeg skyder på den imens? Det sker der ikke noget, når vi teamer sådan. Kønne. Ja. Stiller lige derhen. Åh oh, nej. Yes. Det var så crouched her, eller hvad? Nå, åh, oh, boostet! Skal jeg tættere på den, ved du? Skal jeg boostes herover? Vent, jeg skal også med. Okay, vent lidt. Boost lige... beach. Oh, du skal ikke hoppe, sikkert. Men jeg holder op. Jeg er op, jeg er op, jeg er op. Der er checkpoint op. Kønne, du skal, vi skal have bilen ned til os. Ja, det vil jeg godt. Altså, ikke i trappen. Oh, red den! Red den! Okay, godt. Den jeg har den, du trigger. Oh, du skulle bare have hoppet op på taget. Yeet! Yeet! Nej. Det er grineren, det her. Boom! Han døde ikke! Fuck! Han stod ikke stille, jeg ved ikke lige. Jamen, han er død. Det var bare en vis glitch, han er død. Men kommer vi igen på en fakkel, der? Oh. Bare respawn, jo. Godt, den skal tilbage, den der. No way, vi skal derop. Jeg må få den op af der. Vi kan få den ved. Jo, vi kan. Daniel, vi ikke kan få den her med. Nå, okay. Der er ikke kønne. Du kommer til at ramme checkpointen, men det er der ikke kønne. Den tager Bimse simpelthen selv. Du ramte så meget i checkpoint. Skal jeg lige prøve at respawn og vise, at jeg ikke ramte det? Ah, okay. Åh, oh, no. Så kan du bare gøre det igen. Fuck, tak. Åh, jeg var 100 på det. Hvad? Men det er ikke rigtigt som... Altså, man kan skyde lige over der, måske. Er det det eneste? Hvad er det heroppe? Der er en dør hernede. Med en checkpoint. Hold da shit. Og en bil og alt muligt. Ej. Hvad er bilen? Vi skal have bilen med. Kom, rum. Ja, jeg får bilen ned til her. Vi skal nok her med bilen, ikke? Oh. Her. Men kan man godt bare, kan man køre bilen igennem det hele her? Man kører igennem. Skal vi prøve det? Sure. Nej, vent, vi skal bruge den til at hoppe op. Men det er det. Ja, men hvis der man hopper herinde, så dør man bare, så det skal være det rigtige sted. Du kan ikke hele den firkant der. Prøv at hoppe op på den. Don't blame my bitch. Get blamed, bitch. Blame my bitch. Det er ikke sådan. Det virker ikke. Jeg tror måske godt, man kan cheater lige den. Så bare glæde noget fint. Man skal bare glæde helt til venstre-agtigt, fordi hvis du rammer foran, så fucker. Så man gør sådan her også, ikke hvad det skulle hjælpe, men altså... Fuck. Nå, så skal du også bare på den. Ja. Den her, den er kryptisk. Nej. Tror jeg. Hvis man skubber bilen længere hen. Med de der impulsgranater. Hvis den lige kommer lidt længere den vej. Skal lidt længere mod vent. Nej. Jo, perfekt. Det er perfekt, det der. Hvem siger, det er perfekt? Ja, hold. Har du hacket det næste level, siger du? Det er hacket shoppingkarten. Den er klar på ret snart. Du kan bare gå ned og hoppe på den. jeg skal være ærlig. Jeg ved ikke, hvad det der er gået på. Nej, ikke noget over nu. Så lukker i øjnene og venter. Og så sender man, og så skal man være klar til at hoppe herop, kønne, og så hoppe på den, og så ryge op. Oh, det er kraftig med tricks. Oh, jeg klarede den, men det var ikke sådan, man kunne gøre, men jeg godt testet, mate. Nej, mit Fortnite crasher! Nå. Nå. Fuck og hælde noget lort. Hvad er bilen den? Den er derude. Nej, nej Bimse, så er det ikke authentic. Hvad fanden var det nu, for han kaldte? Ja, det er rip. Skal vi have en gamer? Nej, vi er ikke færdige. Er I færdige nu? Nej, vi skal lige starte jo. Vil du med os?
Vi kan jo vejen, nu folk desværre. Ja. Altså, det lyder sygt kedeligt. Det er umiddelbart. Så det er et nej, eller hvad? Det bliver et stort nej herfra. Okay, okay. Stort solidt fedt nej. Fucking hell, mate. Når bliver råden, inden vi er færdige. Og du fik stoppet bilen. Det var også smart. Gør det? Ja. Nå, okay. Calculated. Okay, den er nem nu, når du først er kommet videre. Og det var ja. Godt. Det var også det, jeg gik efter. Eller noget. Du henter bilen, ikke? Jeg gik til højre. Nej, fuck. Ja, jeg henter og klarer det vildt. Det er løgn. Jeg har hoppet for højt 3 gange i streg nu. Bilen er klar. Ja, jeet. Så skal jeg så bare gå videre, eller hvad? Sure. Har vi det godt? Nej, 11 gange har jeg ramt fucking for højt. Altså, 11 fucking gange. Hvor er det, du har talt på? Ja, fordi jeg blev tiltet efter den tredje, så nu har jeg bare talt lidt siden. Freak, er du inde i et LOL game? Det er meget opgivende, det her, Vimte. Jamen, det er bare, hvis jeg rammer den 12, så... Var det nummer 12, eller...? Freak? Ja. Er du inde i et LOL game? Det er nok lige bait den først, skal jeg ikke? Det var overhovedet ikke nok. Nej, det er slet. Du gør det. Ja, det er selvfølgelig et uheldigt tidspunkt, du spawner det her på. Det er faktisk ret uheldigt. Jeg er glad for, at jeg ikke optager det her. Raoul, din race moment. Jeg skal nok komme med i min video, Bimse. Nej. Nice. Hey. Men hvordan? Ej, der er søst en eller anden, der bare skal... Er et launchpad her? 20 launchpads. Det er ikke pads, jeg snakker ikke bullshit her. Der ligger 20 launchpads. 20 launchpads. Oh shit. Oh fuck. Det her, det er noget launchpads-helvede. Det er helt sikkert, der skal man tage med. Jeg vil med. Kom med, Bimse. Jamen, så skal jeg lige vente. Giv mig lidt minut, så er der. Vi er faktisk ved at... Der er jeg faktisk videre. Ja, same. Ja. Vend i. Tak i. Det er faktisk et rigtig godt sted at være, det her kønne. Der synes jeg, du skulle komme ned og joine mig. Det er faktisk tarveligt ikke at joine sine venner, kønne. Der er det lige prøve at finde ud af, om der er et skjult. Har I ikke hentet kanonen? Jo, den er lige ved siden af, slap af. Hvorfor fuck er den skudt igennem døren? Hvorfor fucking bringer den? Hvorhen er du henne nu, Saki? Jeg er et rigtig dejligt sted at kønne. Har du klaret den? Kønne, vi er blevet snydt. Nå, vent lige, nej. Nej, men det her, det er der bare op igen. Spawnpad her også, eller? Ja. Det er overhovedet ikke det her, man skal. Jeg tror det ikke, nej, det tror det ikke. Men man har sgu det her før jo, hvor man lige skal... Ja, hvor... Min forsvandt. Jeg har min. Okay, super. Mister du også din? Ja. Eller din der er ikke noget heroppe. Vi håber, der er noget i den anden tag. Det er der vi havde noget med den der dropper at gøre, vi landte et eller andet sted, der var forkert. Det er han hopper ned, tager checkpointet, mister ikke sin Northwatch. Er i fuldkommen samme rum, som vi er. Det er god stil. Mhm. Han går ind ad den dør, vi er i, kønne. Oi. Det har noget med det her rum at gøre. North. Okay. Well. Okay. Kønne, ja, okay. Jeg giver lige, I kan lige få 2 minutter. Prøv at gå ned i det rum her. Og så se om der er et hint til noget, som giver total god mening ind i mapmakerens hoved, som man så ikke lige har tænkt at forklare os. Kan I finde noget omkring, som er sådan lidt mystisk? Herovre. Hvad er der mystisk der? Jeg har fundet det der. Der er sådan et hul om bagved. På jorden, så er der kryds. Hvad fanden, så skal man sætte lort på, fordi der er kryds. Og så går det der i stykker, og så kan man komme ind.
Nå ja, jeg gider ikke mere. Ja, det giver jo god mening. Det havde vi da fundet ud af selv. Det havde vi da. Ja, det var hyggeligt. Hold da. Fuck det her, jeg sætter mig op på det her. Ja, der passer perfekt. Nogen spørger lige her, yes. Bimse, skal jeg snide? Bimse, nu cheater vi. Hvad er der snide? Det går ved det mening, faktisk. Nej, det tror jeg ikke, det er. Ja, det er for godt. Ja, jeg klarer den. Nå! Jeg håber, jeg får det jackpot der, hvis jeg bliver snydt nu. Nå, okay. Yay! Har vi klaret det? To be continued! Og det er bare skrevet med sådan... Okay. Ej! Happy days! Okay, jeg står her. Tak, der står noget her. Hvad står der? Det er sådan en mærkelig skrift igen. Okay, du kan være nemmere at læse herovre, hvor du står. Cooling dose. Er vi ikke færdige? Er vi blevet... Lort, det kan man jo ikke, altså... Er vi blevet snydt, Sakke? Altså, jeg synes, den der tekst lyder som om, ja, at vi ikke er færdige. Fuck det her. Det tror jeg også, du er ret i, Kønne, men hvor er det, vi skal hen? Skal vi hen på den anden side, måske? Lige to sekunder. Up we go! Okay, well, der er tag på. What? Okay, jeg er helt ude, eller hvad? Yes, fedt. Hvad så? Altså, jeg spækker jer. Når du spækker, du har været i noget mad. Lol. Hjælp mig. Okay, vi er absolut lige en liste. Dagen, hvor jeg choker det her. Oj. Hvad stod der tekst egentlig? Det er kraftigt. Skal jeg lige se? Ej, det tror jeg ikke læst nogen af de her tekster overhovedet. Det var den anden, der fik jeg vide. Der står et eller andet i et gammelt sprog. Blablabla. Trap for the most worthy to... Du er mest værdig, Sakke. Jamen, det er mig, der skal gøre det med en crossbow. Det er det, jeg siger. Vi skulle hente en crossbow. Det er ikke jeg, der husker omkring det her med. Jeg skulle skyde folk. Det vil jeg gerne. Ej, hvor er det papirsly også dernede? Kæft, jeg er værdig. Jeg synes også, vi har været værdige, hvis vi ikke bare lige faldt ud over mappet. Det er lidt uheldigt. Ja. Der er det jo af forne. Åh, det ser forvirrende ud, det der. Jo. Vi rammer ind af... Oh! Oj! Fucking næsten i! Smid ind på værs. Det er godt nok svært, jeg skal time. Oh shit. Hvad er det der for et hop, altså? Eat! Ja. Absolut ikke helt. Giv mig nu bare den crossbow, jeg er værdig, altså. Det er fire. What? Yeah. Så kan du komme over okay, til den, ja. Nej, så skal time den. Oh my god, det bliver svært. Eller... Okay, wow. Kæft, absolut lige fuck med mega. Sådan. Yeah. Det er faktisk uden problemer, det. Jeg håber ikke, jeg skal lede. Nummer 11. Oh no. Den kender vi for sidste gang i, ja. Der er kun en puslebilspring, det er vi enige. Ja. Gå ned under. Hvad står der her? Det der med hans navn. Hvad? Code, når code. Nå, det er hans kode. Rigtig grimt. Det er grimt skrevet. Så det er det, der ingen, der skal bruge, kan man sige. Nej, for der er ikke nogen, der ved, hvad det står. Nej, det er også det. Okay, så turbo igennem det der, eller langsomt igennem det her?
Wait. Nej, Tom, kom. Fuck! Fuck, fuck, fuck! Nej, mate! Not like this! Men vi nåede til den falske slutning. This is so sad. What? Nu må jeg sørge, det er en Titanic, det der. Hygge jer. Jeg har skrevet vimse. When you try your best, but you don't succeed. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt, at den vælger at sætte den der timer en time, når der er gået 30 minutter. Ja, yeah, altså fuck off. Hvorfor det gør det? Bare cut videoen der. Altså, det kan ikke være så svært. Hej! Hej! Ja, bare kold lyden ind. Ja, vi klarede mappet. Godt gået.